I dag vil jeg lige vise jer et af havens mange rum. Det er jo således, at der her i haven er omkring 15 rum. Haven er 4.000 kvadratmeter stor, og vi har altså en række både små og store rum. Det her rum, det kalder vi ikke overraskende for pavillonhaven. Pavillonen her har jeg fået opført for omkring 15 år siden. Jeg fik den hjem fra England, og jeg bliver så glad, når folk i dag spørger, om pavillonen altid har stået her. Jeg kan fortælle, at huset, som vi bor i, jamen det er 110 år gammelt, eller for at være helt nøjagtig 111. Det er netop bygget i 1908. Og I kan godt se, at stilen her passer fint til pavillonen, og så har vi jo altså også en del drivhuse her. Læg lige mærke til spejlbassinet, som vi har her. Det er kun 10 cm dybt, men prøv at se, hvor fint himlen og væksthuset og det omkringstående spejler sig i bedet her. Jeg kan for øvrigt fortælle, at et spejlbassin, lidt mindre end det her, fås på Bilka.dk. Det var sådan en lille stemningsvideo her fra efterårshaven, og som I kan se, så er der stadig en del at kigge på. Jeg vender tilbage i næste uge.